Til Anna og Mikkels naturfagsvideoer. Vi skal nu se på, hvordan vi kan bryde vandets overfladespænding. Vi har vist jer vandets overfladespænding, når man hælder vand i en kop vand, og det lige op. Og det gør det jo, fordi molekylerne er stærke. Så, jeg har den våde klud her. Jeg har mit snavs på køkkenbordet. Så vil jeg prøve til at starte med at tørre det væk. Der er ikke andet end vand på kluden, den er fugtig. Og jeg prøver. Hvad sker der så? Det bliver liggende. Hvorfor gør det det? Fordi vandets molekyler stadig er stærke, så jeg kan ikke få tørt snavset væk. Der er ikke nogen tensider til at fjerne det og løsrive det fra vandet. Så vandets overfladespænding gør, at det jo bare kører videre rundt. Så hvordan nedbryder vi så vandets overfladespænding? Jo, jeg har snydt lidt. Taget et glas vand. Der er vand i. Jeg hælder vores paprika snavs i vandet og ser, hvad der sker. Sådan der. Der er lidt snavs. Og det vi kan se, det er, at snavset bliver i toppen. Det falder stille og roligt ned. Men at det holder, og vandets overfladespænding samles som snavset. Så, hvordan får vi så brudt det? Jo, jeg tager min tæppe, hvor der jo som sagt er tensider i. Så åbner jeg. Og jeg prøver at hælde en chat CB. Sådan der. Så hvis vi kigger, så kan vi se, at der faktisk kom et lille hul i snavset heroppe i toppen. Så det stille og roligt bliver brudt. Jeg prøver at dreje lidt rundt, eller røre rundt hedder det, og ser vi, hvad der sker. Nå, hvis vi kigger i toppen af vandet, så kan vi se, at snavset vil faktisk have fjernet sig. Og det begynder så småt at binde sig og ryge stille og roligt ned på bunden og lægge sig sammen. Så vi prøver at lægge en lille chat mere i, så vi kan få samlet det sidste. Sådan der. Så det vi faktisk ser, det er, at vi har brudt vandets overfladespænding, og snavset samler sig, og sæben og tensiderne i sæben har fået bundet det snavs til sig og kan efterlade vandet. Og det er jo så, hvordan man bryder vandets overfladespænding.